Hej, jeg er Signe Eriksen fra Skabelyst, og det er fredagsvideoen. Det her er om fredagen, lige giver dig et lille tip til syning eller tilskæring, så hvis du har tid til at sy her i weekenden, så får du lidt at arbejde med. I den her uge der skal vi snakke lidt om, hvordan du kan komme til at arbejde lidt mere frit med dine mønstre, med dit design, det tøj, du syr. Jeg har lagt mærke til, at rigtig mange af jer gerne vil have nogle faste facit-lister til, hvordan man gør tingene, hvordan man laver mønstre og udvikler forskellige designs. De vil gerne have nogle faste mål, nogle faste rammer, nogle regler, noget rigtigt og noget forkert. Helt som I garanteret kender det fra jeres arbejde, fra skolen, fra vores samfund i det hele taget. Det hele er sådan meget, enten er det rigtigt, så er du herover, eller også er det forkert, så er du herover, og så skal du fra den der forkerte kasse over i den rigtige kasse. Desværre eller heldigvis, det kommer lidt an på, hvordan du har det med alle de her regler, så er syning ikke sådan. Der er ikke ret mange regler. Der er nogle ting, der virker, der er nogle ting, der virker knap så godt, så er der nogle teknikker, som man selvfølgelig skal øve sig i og kunne mestre. Så på den måde kan man godt lave noget, som ikke er godt nok, men hvor man skal øve sig. Men der er ikke så meget rigtigt og forkert, og der er ikke på den måde så mange regler. Og det er en befrielse for nogle af os, og det er lidt en forbandelse for andre. Så skal man øve sig lidt i at rive sig fri fra den her regeltankegang og facit-tankegang. Og det vil jeg rigtig gerne inspirere til. Jeg vil rigtig gerne opfordre dig til, at du tør at designe og beslutte at være kreativ og gøre noget og se, hvor det fører dig hen. Det er sådan, man arbejder bedst med de her kreative processer i syningen. Så i dag der kommer du med ud på systuen, hvor jeg viser dig, hvordan den her silkebluse den er blevet til. Den tager udgangspunkt i de konstruktioner, der ligger i online-kurset 12 bluser og kjoler til levende stof. Silken her er levende og lidt sart, så den kan ikke være sådan helt tæt siddende. Så derfor er det kursus oplagt at bruge som udgangspunkt for et materiale som det her. Den er lavet på den tætte pasform, fordi jeg alligevel gerne vil have den så lille, som jeg ligesom kunne få den. Så hernede i bunden er den helt tæt og sidder til. Så den sidder faktisk uden på min nederdel her, men fordi den er helt tæt her hen over, faktisk er det hofteviden, der ligger her, som så bare er trukket lidt op. Og fordi den ligger helt tæt herhen på lige over hoften, så kan det se ud som om, at den egentlig sidder ned i min nederdel, men det gør den faktisk ikke. Og så får den ligesom fylden her op under armene, som er det, der gør, at jeg fint kan bevæge mig i den, uden at der kommer noget stræk på sømmene i den her. Så med udgangspunkt i et af de mønstre, som jeg havde kortet af, jeg havde lavet et kortere ærme på det, end de lange ærmer, der er i online-kurset. Så stod jeg en prøvemodel op, og det gjorde jeg i et stykke silke, som i fald og vævning og struktur minder om det rigtige silke. Så de hænger her, de to stykker stof. Så det her, det er den rigtige silke, altså den, jeg ville sy min endelige model i. Og du kan se, hvor levende den er, og hvor fint den sådan draperer og falder ned over hånden her. Jeg ville ikke eksperimentere i den her, fordi jeg vidste, jeg ville lave om på det mønster, jeg havde. Jeg vidste også nogenlunde, hvor jeg gerne ville henad. Men det er den der vejen fra, jeg har noget, jeg vil gerne herhen. Den der vej, man skal bevæge sig og gå med mønstrene, den kendte jeg ikke, og det var den, jeg skulle udvikle, og det er den, du får lov at se lige om lidt. Men jeg skulle bruge noget stof, der mindede om det her i udviklingen, og der havde jeg det her liggende, som også er en silke. Den er satinvævet, ligesom den her er, så på den måde er de rimelig ens. Den her er lidt lettere end den lille herovre. Men jeg har brugt den, og så ved jeg godt, det er lidt vildt at sy prøvemodeller i silke. Den er syet færdig og blevet til en færdig bluse, så på den måde ligger der to ens bluser her. Men andet kunne også have gjort det, en viskose, en polyester, så jeg tænkte, noget andet, der ligesom har det fald og den drapering, der minder om det endelige. Jeg håber, du kan se, hvordan de danser nogenlunde ens her, de her to stykker stof. Så hvis du arbejder på den her måde, hvor du syr en prøvemodel og designer dig frem undervejs til der, hvor du gerne vil hen, så får du rigtig meget frihed i dit arbejde, og du får den her mulighed for at lade det udvikle sig undervejs og for at være kreativ undervejs. Og det er primært sådan, jeg arbejder. Konstruktionen flat på
bordet, det er et oplæg, et udkast. Det er der, jeg starter, og så syr jeg en prøvemodel, og så arbejder jeg videre derfra, og tager de ændringer, jeg nu finder frem til i min syproces og designproces der, og fører tilbage til mønstret, sådan så jeg ikke behøver at gå igennem det hver gang, men så har jeg udviklet en model, og så har jeg et færdigt mønster, og så kan jeg bruge det næste gang. Så nu har jeg et mønster på den her bluse, og så behøver jeg ikke at gå den proces igennem igen, til når jeg vil sy den her næste gang. Så ja, du kommer med ud på systuen, og får lov at se, hvordan jeg har arbejdet med udviklingen af det her mønster. Så du kommer lige med på en håndholdt tur her. Jeg vil nemlig vise dig arbejdet med prøvemodellen til den her silkebluse og arbejdet med designudviklingen og mønstret. Så jeg har syet silkeblusen op her i den her silke, og lige nu er den faktisk bare syet vrang mod vrang, fordi den skal have franske sømme. Jeg syer den færdig, selvom det er en prøvemodel, fordi det synes jeg alligevel er lidt for meget at smide sådan en god silkebluse ud her. Så derfor har jeg syet den med franske sømme, men har testet kun med sømmen syet første gang, og altså ikke med de færdige franske sømme. Så modellen er klippet her med korte ærmer, og simpelthen efter et mønster, jeg allerede vidste fungerede. Det, jeg var i tvivl om, det var, hvordan halsen skulle være, og hvordan ærmerne herude skulle være. Jeg ville gerne have dem kortere, men jeg vidste ikke, hvor meget. Jeg ville også gerne have halsen mindre, men jeg vidste ikke, hvor meget. Så faktisk startede jeg med at sy den op, så halsen her gik helt ind til grundmønstret. Og det vidste jeg jo godt var for lidt. Så derfor har jeg i prøvemodellen her taget den på, og så set, hvor langt vil jeg gerne have den ud på skulderen, hvor langt vil jeg gerne have den ned midt for, og det samme her om på ryggen, hvor langt vil jeg gerne have den ned midt bag. Så det har jeg prøvet min prøvemodel på, målt mig frem til, og så gået herned, taget den af igen og klippet det af. Simpelthen klippet det af min prøvemodel. Startede med at klippe af og sige, okay, jeg vil i hvert fald gerne have den herud på skulderen, jeg vil i hvert fald gerne have den lige en centimeter ned midt bag. Og så til at starte med, der vidste jeg ikke helt, hvad jeg ville midt for. For det kunne godt være, at den faktisk var en meget fin bådhals, når den kom ud der på skulderen. Så til at starte med, ikke noget midt for. Det klippede jeg væk. Og så fandt jeg ud af, at jeg alligevel gerne ville have noget mere af midt for. Så det er det, der ligger her. Det har jeg klippet af i anden omgang. Og så har jeg fået den nye hals, som ligger her midt for. Og herover på bagstykket. Fra midt bag. Og så den går ud lige så meget på skulderen på bagstykket, som den gør her på forstykket selvfølgelig. Så det var den første udfordring. Og den næste udfordring, det var ærmerne her. Selvom det er korte ærmer, så var de alligevel for lange. De går næsten ned til albuen, og det ville jeg ikke have i den her. Så ja, mit udgangspunkt var den her lange skuldersøm, og den her, det her ærmehul, der nogle gange er i det her design. Det fandt jeg ud af, at var for meget, så jeg klippede noget af, og fik det andet ærme herovre, som er blevet kortere. Og den længde kunne jeg godt lide. Det passede mere med det, jeg havde tænkt og havde forestillet mig. Så næste skridt, det var at klippe det af, og det er det, der ligger her. Så det har jeg klippet af prøvemodellen, og fundet ud af, at det var fint. Og så har jeg tegnet den linje ind på mit mønster, både på forstykket og heromme på bagstykket. Så det var ærmelængden. Det, der så skete, det var, at det stadig var meget, meget stort herhenover. Så den går meget ud her under armen. Så der er meget stof her på tværs hen over kroppen. Og det synes jeg var for meget. Så det, jeg har gjort, det er, at jeg simpelthen bare har syet den ind. Jeg ser, om jeg kan finde derhenne. Her. Jeg har simpelthen bare syet modellen ind, prøvemodellen. Og det her er ikke klippet af endnu. Jeg har bare konstateret, det her det fungerede. Jeg vil gerne have de her 4 cm af. Så sømmen her, den ikke går helt så langt ud. Så det har jeg tegnet ind her på mønstret. Målt de 4 cm ind, og så tegnet den nye sidesøm på, og det har jeg også gjort på bagstykket. Og så de lille streger her. Det er det mønster, jeg ender med. Og blyantstregerne, de yderste streger, det er min prøvemodel. Så på den måde, så kan man gå fra at have et mønster, som egentlig overordnet set fungerer, men som man gerne vil have lavet nogle ændringer i. Og så ved at sy en prøvemodel og arbejde den og simpelthen klippe sig frem til sit design, så kan man ende med lige præcis det, man havde drømt om.
Så det var det, jeg havde til dig i dag. Jeg håber, du kan se, hvordan design og syning sagtens kan være en kreativ proces. Du behøver sikkert følge en opskrift slavisk og lede efter et facit. Lad det udvikle sig og følge dit eget hoved og få tingene derhen, hvor du gerne vil have dem hen. Se dine mønstre som et oplæg og et udkast, du kan arbejde videre med. Og så lad processen føre dig et sted hen og se, hvor du ender. Du kan gøre det her både med de mønstre, du laver fra bunden selvfølgelig. Det er sådan, jeg primært arbejder, at jeg udvikler det hele fra bunden. Men du kan selvfølgelig også bruge et købemønster eller bruge et af de mønstre fra online-kurserne. Der har jeg jo ligesom lavet første udkast af det her. De designer, der har designet dine købemønstre, de har ligesom lavet første udkast for dig. Men du behøves ikke at følge det slavisk. Det er ikke sikkert, at dig og mig har samme idé om, hvordan en fed t-shirt er, hvordan en fed kjole er, hvordan et par jeans, de skal sidde. Så brug de mønstre og de input, du får i kurserne og på bloggen som et udkast, og så lad dig inspirere undervejs og lav om på tingene, så du får det til at være lige præcis sådan, som du gerne vil have det, og hvad der passer til dit stof, dit temperament og dit klædeskab. Så bliver du meget mere glad for de ting, du siger, og det er meningen med det hele. Så god fornøjelse med det. Du må have en rigtig dejlig weekend. Vi ses igen i næste fredagsvideo.